Danmark er opdelt i to blokke, nemlig den røde og den blå blok, som tager udgangspunkt i 3 forskellige ideologier. På blå blok er man konservativ liberalist, og på rød blok er man socialist. Forskellen i de to blokke er kendt på mange forskellige punkter. Her er en af de største: skattepolitik. På rød blok menes der, at man skal tage meget skat, da den offentlige sektor regnes for at være den ledende i samfundet. På blå blok skal man tage mindre skat, der ikke bliver lagt så meget pres på den offentlige sektor, og man skal være så løsrevet som muligt. Den rådne banan er de steder i Danmark, hvor samfundet er gået i stå. Det menes i den forstand, at folk ikke flytter til, men derimod fra. Danmark bliver opdelt i A og B, nemlig storbyerne og udkants-Danmark. Helt overordnet er den rådne banan de steder, som er præget af folk flytter fra. Den rådne banan af eller Vestjylland kaldes også Venstreland, da der er rigtig mange, der stemmer venstre. Man kalder socialisme for et arbejderpolitik, da det på det tidspunkt var opfundet i industriens tid, hvor arbejderne havde meget dårlige vilkår. Nu om dagen, når man siger arbejderpolitik, menes der bare lønmodtagere. Man kaldte før i tiden blå blok for bondepolitik, da de var lavet specielt til bønderne. Nu om dagen har det bare ændret sig til en bredere skare, men der er stadig en vis tendens til at stemme blåt, hvis man er bonde. Nu om dagen er det hovedsageligt mennesker med mange penge, der stemmer blåt på grund af det skattepolitik. Socialismen tager udgangspunkt i at hjælpe de svage i samfundet. Heri ligger det, at man betaler mere skat, så der er flere penge i den offentlige sektor. Og en stor del af pengene går til hospitalerne og lægehusene. Det betyder også, at der er flere penge til bistandskassen, så folk, der ikke har mulighed for at arbejde af den eller anden grund, stadig har mulighed for at få deres daglige brød og tage over hovedet. Her menes man også, at staten skal være det ledende i samfundet. Liberalisme. Heri ligger det, at man ikke betaler så meget skat, og der er mindre bistandshjælp, da det her menes, at folk klarer sig selv. Vi har fundet information på Surveybanken om, hvor folk bor og hvad de stemmer. Vi har lavet en uafhængighedstest, om folk stemmer uafhængigt af, hvor de bor. Vi fik vores p-værdi til 0,49, så vi har regnet ud, hvad folk stemmer er afhængigt af, hvorhen de bor. Hvis vi sætter vores significansniveau på 1%, så er folk stemt uafhængigt af, hvorhen de bor, i forhold til med significansniveau på 5%. Konklusionen. Med denne undersøgelse fandt vi ud af, at der var afhængighed af, hvor man boede og hvad man stemte. Vi fandt ud af, at man stemte rundt i byerne og blot på landet.